I morgen der har min kone fødselsdag, og i år der skal hun have en pengegave. Det er ellers ikke noget, jeg plejer at give. Jeg plejer at finde en eller anden fin ting, og så give hende det. Men i år har hun ønsket sig penge af hendes mor og far, og det får hun så også af mig. Men bare at komme med penge i en kuvert eller sådan et eller andet, det synes jeg, det er sådan lidt kedeligt i det. Og nu har jeg så set på nogle Facebook-grupper, der er nogen, der laver sådan nogle sjove måder at give en pengegave på. Og det har jeg så også gjort, fordi at det har jeg selv ikke her på bordet, og jeg mangler kun lige at samle den med fire skruer, og det vil jeg så gøre her. Samtidig med at jeg lige vil prøve at få billedet her lidt tættere på. Nu bliver det her billede så, eller film her, så er sådan lidt grumset kvalitet, den kommer tæt på, men det er der sikkert nok ved. Fordi jeg har lavet sådan to stykke krydsfinger her, hvor jeg så har lavet sådan en udfristning her i den ene af dem, som pengene de kan lægge der i. Og som man kan se, så har tingen her også fået sit eget nummer, og så kan man så tænke på, hvorfor jeg har valgt netop det nummer. Og den skal så sidde her ovenpå her, og så skal jeg så have de her fire skruer her, så de her. Og så er jeg faktisk færdig. Og det kunne have været lavet meget, meget smartere, og meget, meget pænere, og meget, meget bedre, men eftersom jeg først lige fik den her sjove idé, da jeg kørte hjem fra arbejde af, så skulle det ligesom gå lidt hurtigt, så nu er det blevet sådan her, men det er også fint nok. Fordi at jeg tror, at når min kone ellers har modtaget den her gave her i morgen tidlig, så kunne jeg godt forestille mig, at mine piger, de godt kunne få det sjovt ud af det. Fordi at min kone, hun ønsker sådan penge til en mobiltelefon. Så derfor så har jeg lavet en mobiltelefon sådan på bedste tegnefilms stil, eller hvad man skal sige, eller håndværker model. Sådan at der er den der lille hak her nede i bunden her, så kan man lige putte penge ind i det her mellemrum, der er her. Nu vil jeg lige køre billedet ud igen, og så kameraet op. Det sidste, jeg så lige mangler, det er, at jeg skal have fundet en eller anden smart lille papkasse, og så noget avispapir, og så på et eller andet tidspunkt her i aften, så skal jeg prøve at se, om jeg kan få smuttet noget gavepapir herude i værkstedet, så jeg kan få den pakket ind, fordi det er sådan næsten i sidste øjeblik, sådan den er klar til i morgen tidlig. Og det var det.